velkommen til et skævt kamera, her retter lige. Velkommen til Badminton 365. 60. Som Sir His fra Robin Hood. Det er stillhed før stormen, kan jeg fortælle jer. Der sker ikke så meget. Vi er også 20 minutter for tidligt på den, så vi håber, vi lige kan nå at skyde en masse billeder af biler og lidt forskellige, uden der er så mange folk endnu. Det var i hvert fald håbet. Lad os se, om vi kan nå det. Følg med om lidt. Altså bare en, der har været i gang med puskluden her, siger det bare. Er du sindssyg, mand? Jeg kan nærmest ikke se på fronten, uden jeg skal have solbriller på. Jeg skulle nok have taget solbriller med, måske. Hvad siger du? Du har taget solbriller med, Jonas. Du har tænkt dig om det her overhovedet slet ikke. Ja, solskin for helvede. Og blanke ting, det går lige i øjnene. Ja, det kan du sige. Ej. Oh. Det er den grønne der. Altså det er sådan, der skiller sig ud i farven, ikke? Kæmpe fan, lige der. Sindssygt fedt. Det er altså vildt, men der holder også sådan en bling-bling-vogn herovre, det skal I lige se. Det er dem her, der holder det, ikke? Dem her. Hvad står der? Elbiler? Elbiler. Ingen adgang. På trækpladsen. Det er jer, der holder den. Ja. Så hvis du har en søn, der har en elbil, så skal han ikke tage den med her i hvert fald. Nå, her har vi ellers. Nå, nu sender jeg også engang kigge på, men det blev aldrig til noget. Den der, det er en gammel, ja, en Buick Wildcat eller hvad? Han er fed sådan en. Han er sort. Oh. Ej, det er meget dyrt. Er det en Wildcat? En Elektra? En Buick Elektra? Fed vogn. Og det er ikke bare lige sådan en front, du skulle lave på en af Volvoen, hvor lige tipper helt rundt. Det er en BMW, den tipper fremad. Åh, oh, det er det måske ikke. Jo, jo. Man skal ikke prøve at over ikke at kunne komme til mod. Jeg siger til dig, Jonas, så når du skal investere i. Nej, det er ikke lige. Nå, hvad er det, som jeg siger, der er kommet rigtig mange biler her. Det ser super fedt ud. Og de er æderpedavel med heldige med vejret. Det spiller altså bare solskin. Og ikke så meget vind i dag, heldigvis. Det er skrald, hvis det blæser. Vi har været lige rundt på pladsen. Der triller stadig masser af biler ind. Det må bare sige, der kommer mange. Der er rigtig mange. Vi har sikkert... fy for helvede. Nå. Nu skal I se her. Jeg har fundet en mand, der har ventet på, at kvinder bliver fornuftige. Han sidder herovre i bilen. Kom her. Ham her. Han er kraftet med træt af livet, du. Bare en lille smule træt af livet. Tror du, han har brugt den der Novo-pind til at tage sig? Det kan godt være. Måske brugt lidt for meget. Skinner ben. Nå, ja. Vi må se, der kommer flere biler. Vi kan lige gå op og filme, der kører ind. Corvette-klubben eller andet. Der kommer en, vi kender nu. Har jeg nogensinde fortalt dig, at folk, der kører amerikaner, ville sige mig ikke en skid? Ja. Det sagde jeg også til ham. Har du ikke mere talent, eller hvad? Så du ikke kan... Hvem vil lukke dig ind også, mand? Altså. Jeg kom bare gående. Jeg er ikke velkommen i min Volvo, sagde de. Nå, parkere med dig. Hvad venter du på? Vi parkerer, mand. Altså, ham der. Det er jo ikke en holdplads, det der, vel? Ja, det er fedt. Det er bad. Hvad med dig, Jonas? Du skal ikke have sådan en kanavogn. Eller, du er ikke tid nok. Ah, jeg synes, den der hobby er den bare en rød, det er dyrt nok. Og så lidt lastbil ved siden af, så lidt derhjemme. Så en fjerde hobby, det er nok lige dyrt nok alene. Ja. Så mange penge har man sgu ikke. Så er der altså pimpet lak. Kan man se det, mon?
ja. Hej da. Det er... Og er det god her? Jo, men solen står på ja, herom, jo. Jeg kan godt, godt se, at det glitrer helt vildt alle steder. Den er, ja, det er sgu fedt. Det er i hvert fald anderledes, vil jeg sige, end ja, de andre. Så det, man skal jo skille sig ud fra mængden. Ja, ja. Det er... Det kan noget. Der er så også en ordentlig balje sådan her. Altså, man må også sige, meget, Jonas. Vejret er perfekt i dag. Det er lækkert. Det blæser ikke for meget, så det... Der er meget rart, der lige en lille brise. Havde der ikke været vind, så var fanden blevet stegt. Ah, der var han jo. Sidste gang, jeg tog dig forbi, så spiste du kage. Det gør du ikke i dag. Så er det TV2 var forbi. Kan du huske det? Okay. Du kører stadig og laver gratis reklame, det kan jeg godt lide. Det var min gamle truck. Den er stadig fed, det skider jeg på. Og kraftedet mig fed hver gang. Vi har mødt mange, vi kender. Vi har allerede fået talt ørerne af, og vi har set min gamle amerikanerbil. Den er blevet god, og der er også blevet sat bagtræk på. Og jeg spurgte ham lige, om han var tilfreds med den. Han var super glad for den. Perfekt! Alle glad. Så er der sgu sådan en Chevrolet Blazer. Det er ikke en helcap, desværre. Det er det, man kunne købe for 50.000 for 6 år siden. Nu koster det 150. Det er forskellen. Det er lige sådan en mexikaner lowrider. Lowrider car. Spar lige lidt længere ned, så er der luft på nogle små smokesfælge, så kører det. Men der er kommet mange flere amerikanere biler siden sidst. Der er også en grøn en. Ej, den der. Det ligner Anders' gamle Chrysler. Den har altid været fed, den der. Rigtig ghetto-vogn. Den her er fed. Chrysler Royale. Tilbræder ligesom gangsteren. Skal han tommelgård stikke ud i rundt, eller du er det ikke? Der er tunen, den der den er. Der går noget rustik. Jeg kender mange hernede, for helvede mand. Vi går kan ikke 10, gå. Går 10 meter. Vi går 10 meter, snakker vi 20 minutter. Vi kan tage resten af aftenen og komme rundt på pladsen. Nå, i hvert fald så... der er lige en fin Corvette, der skal lige med. En gammel en. Fedt lavet. Der er også en anden Corvette, den er også fed. Altså. Men ældre. Men vi er kommet der til nu, hvor vi tænker, at vi skal have en sodavand, for vi er blevet tør i pipen. Vi kan jo sandblæse en knaldert nu. Okay, min er lunken, men det går. Det er stadig noget at drikke. Yeah, oh my Lord, watch me sway. Darkness falls and we all pray, hoping for the light of day. Down to the river, I have held the devil's hand, felt the weight of my own sin, burdened by the heart of man. Down to the river, down to the river. Hvad hedder du? Daniel. Du er med på YouTube. Hvor mange år har du? 23.
mange. Ikke i forhold til alle de andre. Du skal follow. Jeg kommer nu. De unge mennesker der, de har så travlt alt muligt, men han var super sød. I fangede lige næstformanden for All American Cruisers. Hvor mange år har I haft det her kørende? Vi har haft det kørende siden 2007, og vi startede hernede på, i Rådmandshaven i Næstved for 7 år siden. Fordi vi ikke havde plads nok på den gamle. Vi samles her altid 3. lørdag i maj, og vi har som regel altid et sted mellem 350-400 biler på pladsen som regel, og så er der godt med tilskuere. Ja, All American Cruisers. Nu spurgte I, for hvor mange medlemmer er I? Vi er hvad det hedder, 72 medlemmer, fordelt over 46 husstande. Så det er en familieklub, det er både forældre og børn og unge og gamle. Alle er velkomne. Altså alle er velkomne. Det er, som det siger navnet, All American Cruisers. Alt hvad der er amerikansk, selvfølgelig brændstofbiler, og det er af biler i den. Så hvis jeg kom i en Tesla, så var det no-go. Ja, du kunne se skilte op indgangen, der stod batterikar og sådan noget adgang, ikke? Så. Og hvis man ikke er her i år, så vil jeg anbefale, at man kommer næste år. Og hvornår var det? Var det 3. lørdag? Altid 3. lørdag i maj. Ja. Ja, det var det. Nemt og bekvemt. Næste år, så ses vi. Og måske har jeg en bil med. Ja, det er super. Vi glæder os. Ved du hvad? Lige for at lave det sjove indslag. Jeg er jo 100 meter mester sammen med Daniel Hoffe i at skyde i de der Lucky Luke. Så I'm gonna challenge you. Vi ses derovre. Ja, ja. Så er du god til at skyde? Nu starter vi med 2 magasiner. Det hjælper mig ikke. I kan prøve. Det ved jeg, I har skudt det. Sådan. Småkage. Skal vi tage den gule rose der, skib og strække eller hvad? Lige med ikke skyde. Ja, vi har allerede ødelagt det. Det var det. Ødelagt er min skyde. Åh, ja, okay. Ej. Airball! Oh, vi tager, ah, den der fæsen. Den, ah, vi skal tage den. Hvad vinder I noget? MP, hvor? Skyder jo kraftigt med værre end de blinde, vi slås. God damn! Daniel Hoffe, hvor er du, vi skal bruge dig? Ah, jeg er ramt! Åh, oh, kæft, man. Jeg ryster og kraften med en narkoman, der ikke har fået sit job, mand. Ja, sådan der. Tak skal du have. Jeg leverer en advarsel til samlet indbrudstyve om, at I ikke skal komme der. Ja, tak. Det var Jonas, der gjorde det. Ja. Du ramte hende. Ja. Hvis du endelig skal, så skal du direkte på hende. Åh, pas på! Kan vi ikke lige få vores præmier? Der ligger en blomst om bag kassen, og den gule der er også skudt ned. En flot samling der. Ja, vi kan noget. Det var Night Cruise i Næstved. Og der er en af dem, jeg skulle få det med. Hej Josef, skal du med på YouTube-kanalen til at sige farvel, eller? Farvel. Farvel. Det var Night Cruise i Næstved, og vi var i skydetelt, som I så. Vi har delt en masse af blomster, vi ved ikke, hvad vi skal bruge dem til. Så nu er holder der en fra Herlev Magle her bag mig, og ham, hans bil er kørt bil på gangen. Den her afleverer vi til ham. Han er her ikke, så han får den bare. Vi lægger den på sædet. Ingen skade er sket. Done. Som sagt, det var Night Cruise i Næstved. Hvis I ikke har været her i år, og altså, nu er det for sent, og I ser den video her selvfølgelig, men I kan nå det næste år, så kan I være med igen. Vejret er som regel altid fedt her, og det er, der er altid god stemning, alle smiler, alle er glade. Det er super fedt. Det vi så kan sige, er, at hvis I ikke nåede det her, så kan I nå at komme til Viking Run. Og I må lige, ikke hænge mig på det, men brug Drive Meetups. Så kan I se, hvornår der er, hvad det hedder, Viking Run. Der er vi til stede i 4 dage. Og ellers, husk at plejer at sige, Danmark er sjovt som sommeren. Vi ses på YouTube-kanalen. Husk at like og subscribe til Badmo365.